Rinde. Hier in den Bienen. Det er godt, at de flere gamle reklamer. Ja, det er rigtig fedt. Det fortæller meget om historien. Ja, det gør det. Hvad står der på skiltet deroppe? På selve spormålen derovre? Hvad står der? BR? Bahnhof Dammtor. Bahnhof Dammtor. Ah, Bahnhof. Det er for kortes BR. Yep. Sådan der, meget spærdigt. Det her, styrer du lyset på ISO? Ja, ja. Nå, du kører manuelt. Ja. Det her, det var den børing her, jeg har justeret det sådan ja, den der. Ja. En balance også for meget baggrund. Kan jeg flytte mig? Nej, du står ikke. Du er lige præcis out of frame. Der skal ligesom også få plads til. Ja, det er helt vildt. Har jeg også. Jeg tror, jeg har kørt 5 gange. Seriøst? Jeg har færdig lige nu her de sidste dage. Jeg har været stadig 3 gange om ugen. Vildt. Så er det enten. Not spinning.
stået i caféen. Lige ved sidste morgen har jeg stået i caféen. Ja, som tjeneste. Ja, Christian. Kører fra spor 1 om cirka 6 minutter.
Thank you.
Okay.